Vi er gruppe 1, og gruppe 1 består af Ulrikke, Sandra, Karoline og Christina. Emnet er designer, børn med fokus på sygdom. Indledningen. Designerbørn er børn, som er kreeret af deres egne forældre. Forældrene kan fravælge de børn med arvelige sygdomme. Metoden, man bruger til at gøre dette, er f.eks. PDG-teknikken. Senere er det blevet muligt for forskere at ændre på fostre. Det er blevet muligt at vælge køn, farve og højde på sit barn. Vi vil i denne opgave lægge vores fokus på designerbørn med sygdomme og brugen af PDG-teknikken. Problemformulering. Er det muligt at fjerne genetiske sygdomme fra et afkom, og er det etisk korrekt? Problemstillinger. Hvordan er det muligt at kunne designe sit eget barn, så det undgår genetiske sygdomme? Analyse af 2 tekster, hvor synsvinklen på designerbørn med arvelige sygdomme er positiv. Og er det etisk korrekt at designe sine egne børn, så de undgår genetisk sygdom, selvom det vil gøre deres liv nemmere? Er det ikke at gå imod naturens gang? Metode. I biologi har vi brugt naturvidenskabelig metode, da vi ikke selv har udført forsøg eller eksperimenter. Vi har dog hentet vores viden fra internetsider, hvor skribenten har fået deres viden på baggrund af andet naturvidenskabeligt materiale, som lærebøger og uddannelser. PDG-metoden, som vi har valgt at fokusere på at udvikle og opdage ved brug af naturvidenskabelig metode, hvor det antageligt er blevet brugt den hypotetiske deduktive metode. Ved den hypotetisk deduktive metode opstiller man nye hypoteser, som endnu ikke er blevet testet, og ud fra en teori eller videnskabelig problem laver man et eksperiment, hvor hypotesen eller teorien skal forkastes eller bekræftes. I engelsk er det det humanistiske fag, hvor der er fokus på menneskets fortolkning og bearbejdning af sig selv og hinanden. I analysen har vi gjort brug af argumentationsanalyse, hvor vi ser på de rhetorical features i de 2 artikler. De 3 appelformer logos, ethos og pathos bliver undersøgt. Konklusioner på arbejdet med de enkelte problemstillinger. 1. For at få svar på problemstillingen må man helt ind og kigge på DNA og generne for at finde ud af, hvor det genetiske arvemateriale ligger, og PGD-metoden for at finde ud af, hvordan et sådan indgreb foregår. Vi ved, at DNA og gener, som styrer, hvilket arvemateriale vi nedarver fra vores forældre. Det var dog først i 1800-tallet, at den tjekkiske munk Gregor Mendel opdagede generne og deres funktion ved, at han opdrættede blomster, ærter og planter. Senere i midten af 1800-tallet blev DNA opdaget, og det skulle vise sig, at det var helt grundlæggende inden for teknikken. DNA er opbygget af 4 elementer, kaldet baser: adenin, tyramin, cytosin og guanin. Baserne sidder sammen i spiralformede kæder, der snor sig om hinanden i et dobbelthelix. Baserækkefølgen danner en informationskæde, der styrer, hvordan cellerne fungerer, og da organismen afhængig af cellerne danner baserækkefølgen derved fundamentet for, hvordan den enkelte organisme udvikles. Mens DNA rummer informationerne om organismens samlede arvelige egenskaber, kan man lidt forenkelt sige, at et gen er et stykke DNA, der er forbundet med en enkelt egenskab eller en særlig type af egenskaber. Mere præcist er et gen et stykke DNA, der koder for protein. Proteinet er afgørende for en organismes funktioner og egenskaber. De fungerer som byggesten i muskler, negle, hår osv. og styrer og indgår i stort set alle processer i kroppen. På den måde kan proteinerne siges at være bindeledet mellem vores gener og egenskaber. Da en organismes gener bestemmes for dens egenskaber, kan man ændre organismen ved at modificere generne. Både Mendels opdagelser og vores viden om DNA bliver brugt på fertilitetsklinikkerne. Her bliver Mendels opdagelser brugt til at lave nedarvningsmønstre, hvilket viser risikoen for, at et kommende forældrepar vil nedarve en alvorlig sygdom til deres afkom. Viden om DNA'et bliver til gengæld brugt, når selve indgrebet skal udføres. Dette vil vi vise ved at lave en lille historie. Vi har en mand og en dame, og de er meget glade for hinanden. De er nået til det punkt i deres liv, hvor de gerne vil have en baby. Men der er desværre et lille problem. For manden har nemlig en genetisk arvelig sygdom, og det vil han helst undgå, at hans barn skal nedarve. Han ønsker nemlig kun den bedste fremtid for sit barn. Derfor bliver parret enige om at gå på fertilitetsklinik for at undersøge chancerne for, at barnet får nedarvet denne forfærdelige sygdom. På fertilitetsklinikken bruger de Mendels opdagelser til at finde ud af arveligheden af sygdommen.
I dette skema kan vi se chancerne for, at barnet nedarver sygdommen. Der er stor forskel på, om sygdommen er recessiv eller dominant. Det, at sygdommen er dominant, betyder, at den vil overskygge alle raske gener. Dette betyder derfor, at hvis mandens sygdom er dominant, vil barnets chancer for at være sygt 50%, da det store A er dominant, og det vil derfor overskygge det lille a, som er de raske gener. Hvis sygdommen er recessiv, til gengæld vil de raske gener overtage, og kun hvis moderen har en antydning af sygdommen i sig, så vil barnet have en chance for at være sygt. Derfor vil barnet kun være bærer af sygdommen og ikke sygt, da de raske gener vil overskygge de syge. Men vi antager derfor, at farens sygdom er dominant, og vil derfor gerne gennemgå en PGD-undersøgelse for at blive forvisset om barnet vil blive rask. PGD-behandlingen er en supplement til reagensglasbehandlingen, som tilbydes par med en kendt arvelig sygdom eller en kendt risiko for at få et barn med en arvelig sygdom. Teknikken gør det muligt at opdage handicap, sygdomme og andre egenskaber, inden moren er blevet gravid, og derfor kan fravælge det syge embryon, det delte æg, frem for at få en abort senere i graviditeten. Ved PGD-teknikken undersøges de befrugtede æg og delte æg, embryoner, for sygdomsgenet, før de lægges tilbage i livmoderen. Det fungerer sådan, at når æggene har delt sig 4-6 gange, fjernes 1 eller 2 af generne, af cellerne fra hvert æg, hvorefter de undersøges nærmere. Og ved hjælp af teknikken gør det, at generne, man undersøger i et mikroskop, de laver 1000 millioner af kopier af sig selv. Så det er muligt at se, om der er en mutation til stede. Ved celleprøverne bruger man teknikken til at mutere på gældende sygdom. I de celler, hvor mutationerne er til stede, vil man nu tydeligt kunne se, at der er mange kopieringer. Man kan se, at der ikke kommer nogen respons på teknikken i de raske celler. Forældreparret kan nu gå ind og vælge et embryon uden sygdom, og derfor er det muligt ved hjælp af den teknik at afsløre et fosters arvelige sygdom, før moren overhovedet er blevet gravid. I den første artikel vil vi analysere en artikel, der er skrevet inde på et videnskabsforum af en ukendt. Den handler om, at tiden for designerbabyer er kommet, om vi ved det eller ej. I artiklen bliver det tydeligt gjort, at designerbabyer endelig er kommet for at blive. I starten af artiklen bliver der brugt et eksempel på en familie, som har haft gavn af PGD-metoden. Unwilling to risk having another child with a deadly disorder, the widely used PGD to conceive 3 children, all healthy. Dette er en topological feature, når der bliver brugt eksempler som den med Cindy og John, der mistede deres barn i en alder af bare 9 måneder, gør det, at vi får medfølelse og sympati. Når eksemplet bliver placeret i starten af artiklen, og eksemplet appellerer til vores følelser, gør det, at læseren bliver manipuleret, så de læser videre, men også at læseren nu tror, at PGD-metoden er den eneste rigtige metode at bruge, og at den fungerer perfekt. I artiklen bliver der brugt fakta og statistik, som er en argumentative feature. Dette gør, at artiklen bliver mere troværdig. Læseren sætter på denne måde ikke spørgsmålstegn ved det, han oplyser. Dette ses her, da han udtaler: All through in vitro fertilizations were Jeg ved ikke, hvad de siger. Designed to help parents that were unable to conceive children naturally. Steinberg says that a staggering 70% of their clients have absolutely no difficulty conceiving children coming to the institute purely for opportunity to use the sex of their baby. Her appelleres der til logos og ethos. Artiklen er for et videnskabsforum. Det der med til at overbevise læseren om at skribenten er pålidelig, da han eller hun har en viden inden for designerbørn. Ud fra vores analyse kan vi konkludere, at han er for designerbørn, hvis hensigt er at fjerne genetisk arvelige sygdomme.
Den anden artikel, vi har valgt at analysere, er en artikel skrevet af Sheldon Krimsky. Han er for designerbabyer, hvis formål er at fjerne et genetisk sygdom. Han skriver om de negative effekter med hensyn til at designe sine egne babyer. Han har den opfattelse, at der kun er én god grund til at ændre i generne. Det er at helbrede eller forebygge en sygdom, og han er helt klart imod forbedring af sit barn. Artiklen er baseret på fakta, hvilket er en argumentative feature, som skaber troværdighed. Et eksempel på dette er: Scientists have discovered at least 50 genes that can account for 2 to 3% of the variants in the samples. There could be hundreds of genes associated with height. If you want a tall child, then marry tall. Forfatteren bruger også her appelformen logos i teksten, for han appellerer til læserens logik. Sheldon Krimsky manipulerer ved brug af ironi og sarkasme. Dette ses i dette eksempel. This would be much a myth as believing that the sperm from noble leechers will produce a genius child. Han gør, at læseren føler sig utilpas, naiv og lidt dum på den måde, for han overbevist læseren om, at hans holdning er den rigtige. Forfatteren skriver i en subjektiv måde. Han udtalelser er meget indlysende. I den sætning ser vi, at han indirekte beskylder folk med en anden mening. Hvis vi har en anden mening, kunne vi føle, at vi tilhører en minoritet. Artiklen er skrevet på et fælles forum for universitetets Tufts University. Den er skrevet af Sheldon Krimsky, som er forfatter på netop dette universitet. Artiklen har en vis troværdighed, da han er professor og gør brug af fakta, men på den anden side inddrager han ingen andre synsvinkler og bruger fakta til at understøtte hans egen meninger og holdninger. Så vil vi svare på tredje spørgsmål i problemstillingen. Og når der er tale om designerbørn, kan man inddrage pligtetik, nytteetik og bioetik. Der er mange som holdninger til designerbørn, både i forhold til sygdomme, men også i forhold til at forbedre atleters bygning og vælge hårfarve på sit barn for eksempel. Hvis man starter med at kigge på pligtetik, viser det, at hensigten ved at lave designerbørn er god. Er hensigten god, er det lige meget, hvad konsekvensen den er. Så når man går ind og ændrer i generne, og et barn går hen og bliver mere syg, end det allerede er i forvejen, er det okay, fordi hensigten den var god. Så hensigten er at fremavle et sygdomsfrit barn, selvom det bryder naturens gang, på en måde, som på en måde er forkert, så er hensigten god. Og hvis man så kigger på nytteetik, fokuserer det på konsekvensen af indgrebet. At når en forælder vælger, at deres barn ikke skal have en genetisk arvelig sygdom, er konsekvensen af deres valg, at der kommer færre personer med den her sygdom. Og hvis vi så går ind og kigger på pligtetik over for designerbørn, kan man for eksempel se, som for eksempel er at forbedre atletisk bygning og vælge hårfarve, er hensigten god, men det er noget helt andet, meget mere overfladisk. Fordi der er hensigten, at det her, at de producerer det perfekte barn. Så hvis man vælger at kigge på nytteetik og konsekvensen af sådan et indgreb, er det, at der bliver mange flere perfekte børn, og forskelligheden af mennesket, den vil blive formindsket. Så de to forskellige etikformer passer begge former for designerbørn, men hensigten og konsekvensen er noget helt forskelligt, og derfor er der mange, der har holdninger til netop emnet designerbørn. Hvis vi eksempelvis kigger på de to artikler, støtter de begge designerbørn, hvor man går ind og fjerner en genetisk sygdom, og hvis vi kigger på pligtetik og nytteetikken, for netop dette giver det god mening. Da hensigten er at fremavle et sygdomsfrit barn, og konsekvensen er, at der kommer færre personer med denne genetiske sygdom. Dette er logisk, fordi der er mange, som støtter dette, da det er noget, som vil øge barnets levestandard. Hvis vi kigger på artiklerne igen, primært nummer 2, kan vi se, at de er imod at lave perfekte designerbørn. Hvis vi kigger på pligtetikken og nytteetikken, er det forståeligt, at folk kan være imod at designe perfekte børn, da hensigten er at producere det perfekte barn, og konsekvensen er, at der kommer flere perfekte børn, og forskelligheden af mennesket vil blive formindsket. Hensigten og konsekvensen er klart egoistiske og ikke bæredygtige for samfundet på længere sigt. Det er derfor forståeligt, at de fleste er imod designerbørn, da samfundsdynamikken vil fade ud. Hvis vi kigger på bioetik, er de naturvidenskabelige metoder i sig selv ikke i stand til at sætte den etiske grænse for bioteknologien, og hvornår det er etisk korrekt at designe sine egne børn. Mellem sygdomme, man vil have fjernet forbedringer på barnet som atletiske evner. Det er den menneskelige evne til at argumentere og diskutere, som gør os i stand til at komme frem til en grænse, men den er svær at finde. Der vil altid være folk, som er imod, og folk, der er for. Derfor er det en meget hårfin grænse, som skal sættes. Konklusionen. Vi har hermed fundet ud af, at PGD-metoden fungerer, og hvordan arvelige sygdomme går gennem arven. Vi har også fundet ud af, at det er meget svært at sætte en etisk grænse. Dog er der mange, der er for, at man fjerner en genetisk arvelig sygdom, da vi kan øge livskvaliteten for barnet,
hvorimod flere er imod, at man kan designe det perfekte barn, da det kan skade samfundet på